Der kommer et markant skifte i det danske vejr fremover. Velkommen til denne ekstra vejrudsendelse for annoncører. Vores meteorologer fortæller, at du med et sponsorat på vejret.dk opnår stor branding-effekt. Ja, du kommer næsten til at eje vejret. Som vejrsponsor bliver det nemlig dig, der præsenterer Vejr-TV, som mandag til fredag sendes på Ekstrabladet.dk, Vejret.dk og Lokalavisen.dk. Vi er åbne over for spændende kommercielle formater, muligheder og kreativ input. Vejr-TV kan give dig respons af orkanstyrke, fordi du med vejrsponsoratet også rammer Ekstrabladet.dk og Vejret.dk's netværk. Hver måned har netværket langt over 100 millioner eksponeringer. For uden at du kan sponsorere Vejrboksen, som kan ses her på skærmen bag mig, sponsorerer du samtidig vejrsatellitterne i et større netværk. Det består blandt andet af sider som 24timer.dk, Avisen.dk, Metroexpress.dk og mange flere. Hvis du er interesseret i at høre mere, så kontakt Ekstrabladet selv. Så gør vi din næste kampagne til en solstrålehistorie.